Velkommen til Paradise på Lynx. I dag er det finaledag, og her er de 2 par. Jeg regner bare med, mig og Elliot går hele vejen. Jeg går hele vejen op til de 500.000, så det regner jeg stærkt med, hun gør. Nu er vi kommet til finalen. Værsgo at træde frem på de 100.000. Nu er vi startet. Jeg er lidt nervøs, kan jeg godt mærke, fordi jeg håber virkelig, vi går hele vejen. Det gør jeg i hvert fald, så det håber jeg også, han gør. 3, 2, 1. Værsgo at træde frem på den næste. Ej, jeg håber bare, at Elliot går hele vejen. Jeg håber, at P. hun smider kuglen. 3, 2, 1. Værsgo at træde videre. Nå, nu bliver det lidt dumt. Du holder bare i den. Nu begynder jeg lidt rigtig meget lyst. Smid kuglen, P. Nej, Elliot, smid den. Fuck, jeg hader humor. Især bøsseballe. Hvem tror du, han er med den nejlagt der? Jeg håber bare, at jeg smider kuglen, fordi jeg elsker drama. 3, 2, 1. Værsgo at træde videre. Kan du så folk, kan jeg godt? Jeg synes altså, at bøsseballer han ser ekstra godt ud af. Nu er I 3 op på de 500.000. Så tæller vi ned på 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeg er så glad for Elliot. Nu kan vi bare sende til på date. What the fuck? Jeg troede, vi havde en aftale. Jeg gjorde det! Jeg troede, vi havde en aftale. Tillykke, Elliot. Du har vundet. Hvad fik dig til at kaste kuglen? Det var min affære med Balle, jeg havde for lidt tid siden. Elliot. Har du haft en affære med Balle? Og hvad skal du så bruge penge på, Elliot? Jeg tror, jeg skal have mig et nyt fadersanlæg. Have songkort til de lige. Og så skal jeg nok på date med Bøsseballe.